Vi som Space Invaders, vi har rejst langt for endelig at mødes her i aften. Jeg har brugt lang tid på at søge efter den ene ting, som forener alle os Space Invadere. Hvad er det, der forener os i nuet? Men jeg sendte spørgsmålet ud i universet, og svaret kom tilbage med en klarhed, som jeg aldrig har følt før. Og her skal I få svaret. Og glem aldrig, at jeg elsker jer alle sammen.